Torden her, velkommen til ugens nyheder. Så skal vi ikke bare tage komme i gang? Ja, folkens, jeg optager den her video lidt tidligere, end jeg plejer. Den her video bliver nemlig optaget om fredagen, eller noget af den bliver optaget om fredagen. Så kommer jeg nok til først at uploade den om søndagen, fordi jeg optager resten af videoen om søndagen. Men den anden side af sagen. Grunden til, at jeg optager den om fredagen er, fordi at en vis person var hjemme hos mig. Som I nok kommer til at se lige der. Hej! Det er Lightline, og hvis I kunne høre den der dør, der smækkede i før, i de der lille 8 sekunder, hvor jeg lige sagde hej før, det er fordi han lige skulle lukke døren. Men uanset hvad, ja, så kommer jeg til at optage lidt, hvad vi laver i dag også. Og så kommer vi selvfølgelig til at snakke omkring det, vi plejer at snakke om i ugens nyheder på søndag. Og nu skal mig og Lightline altså lige ind og have lært mig, hvordan jeg laver thumbnails til mine videoer, så det er også noget, der kommer til at komme. Der kommer til at komme thumbnails til mine videoer. Jeg ved ikke, om der kommer en thumbnail på den her video, men i hvert fald den næste video efter den her, kommer der nok thumbnails på. Men videre til thumbnailsene. Og så fik vi lavet alt kanalartet med thumbnails, som Lightline har vist mig. Så tusind tak til ham, der vil lægge et link til hans kanal i beskrivelsen. Og hvis han lige kunne vende kameraet den her vej, så kan I se, at det her det er mit kanalart. Og hvis I kigger herop, så har vi hjemmesiden. Den vil der forresten også lægge et link til i beskrivelsen. Men ja, videre til næste emne. Ja, folkens, håber virkelig, I kan lide thumbnailsene, jeg har fået lavet til de videoer, for jeg ved, at der i hvert fald er kommet en video mere ud, fordi at jeg skal ind og optage en video nu, så jeg ved i hvert fald, at der er kommet en video mere ud. Jeg er faktisk glad for en thumbnail til den video nu. Jeg tror, det bliver en PCM eller Games Kun video. Jeg har faktisk ikke rigtig bestemt mig på, hvad det skal være endnu, men på det tidspunkt, den her video kommer ud, er den video nok allerede blevet lagt ud, så I ved jo allerede godt, hvad det har været. Men uanset hvad, det emne hedder adventskalender. Og grunden til, at det hedder adventskalender, er fordi, at jeg overvejer at lave en adventskalender i år. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg aner ikke, hvad jeg skal lave. Jeg har en idé om, jeg skal lave en adventskalender, men jeg aner ikke, hvad jeg skal lave i den. Jeg har nogle idéer i mit hoved, sådan er forskelligt. Men hvis I har nogle fede idéer til en adventskalender, så giv lige den her video en kommentar med en idé til en adventskalender. Det har Lightline nemlig også tænkt sig at lave, ved jer. Og så tænkte jeg, at det gik jo rigtig, rigtig dårligt med en julekalender sidste år. Både for mig og Lightline med daglig upload. Det kan vi simpelthen ikke rigtig have tid til simpelthen. Faktisk, det gør det specielt svært i julemåneden faktisk. Så muligvis er det bedre at bare køre en adventskalender. Og der vil begge to bestemme os for, at det laver vi i år. Men jeg aner ikke, hvad min skal handle om. Så I må rigtig gerne skrive noget i kommentarerne og give mig nogle gode idéer. Forresten, Lightline er lige smuttet her for en halv time siden. Eller halv time og halv time. Det er snart en time siden, men det betyder ikke noget lige nu. I hvert fald giv mig nogle suggestions, idéer. Kommer man på, om du vil tale dansk eller engelsk. Nede i beskrivelsen. Og videre til næste emne. Nu begynder det her så småt at gå ind til en vlog, men stadig. Det er lørdag, og jeg har lige været inde og forsøge at optage en Pro Cycling Manager episode 5. Jeg har lige været inde og prøve at optage den. Nu siger jeg prøve, og grunden til, at jeg siger det, er fordi, at som I nok kan kunne se på titlen, jeg officielt nu hader Pro Cycling Manager. For spillet har lige lavet en total glitch på mig. Jeg havde spillet hele etappen færdig. Jeg skulle lige til at gå ind på sådan selve menuskærmen og afslutte videoen og selvfølgelig gemme. Og hvad sker der så, da jeg lige trykker næste, sådan lige inden den skal til at gemme? Så glitcher spillet! Oh my god! Og nu er jeg så pissed, da jeg tror, at jeg ikke gider spille mere Pro Cycling Manager i dag, for jeg gider ikke spille den samme etape igen. Så
den episode tror jeg må vente til næste uge med, fordi at nu er jeg simpelthen for pissed. Oh my god. Jeg ved ikke, om jeg går hen og spiller noget Game Day Tycoon nu. Det er en mulighed. Men jeg tror desværre, I må vente til søndag, til der kommer noget ud. Der er nok kommet noget ud på det her tidspunkt. Den her video bliver lagt ud. Men ja, så må jeg bare leve med 2 videoer om søndagen. Det håber jeg også, I kan leve med. Men ellers så vil jeg bare gerne lige fortælle jer, at jeg er fucking pissed! På ProSocket Manager 215 Neo. Oh my god. Ja, folkens, så blev det søndag, og jeg er heldigvis ikke så pissed mere, som jeg var i det sidste klip. Jeg skal faktisk lige nu ind til at optage noget, ikke Poser Manager, Game Development Tycoon, fordi at, jeg fik optaget noget i går, og jeg har ikke lige haft tid i dag, på grund af, at jeg har været over i Bilka i den her helt vilde sne her, og jeg frøs som en tindsyg, men det er en anden side af sagen, og har min mor og far været inde og se film, så det har været lidt, så jeg ikke rigtig kunne optage på grund af baggrundsstøj. Og jeg vil selvfølgelig ikke forstyrre dem. Så jeg har lige ventet, for nu de er over at handle, så nu skal jeg faktisk ind og optage nu. Så jeg skal ind og optage, og jeg skal ind og have lavet en thumbnail, og så skal det ud på YouTube. Så den kommer nok ud like, lige før den her er kommet ud eller sådan noget. Men ja, det ved jeg jo nok allerede, for den her video er allerede, altså den gennemsekundvideoen er allerede blevet lagt ud, når den her kommer ud. Forhåbentlig. Men i hvert fald, så har jeg også sagt til mig selv, at jeg må lige tage lidt rulle med ProSocket Manager her, men der kommer en video med det i næste uge, når jeg lige får taget mig sammen til at komme over det. Men jeg er altså stadig en lille bitte smule irriteret over det andet der, men lad os nu lade være med at tale for meget om det. Forresten, hvis I kan lide den her slags ugentider, hvor jeg gør det lidt mere til sådan en vlog, hvor jeg snakker sådan over en hel weekend for eksempel, så må I faktisk rigtig gerne smide et like på videoen, hvis I kan lide det, og så skriv lige noget i kommentarerne. Også at I rigtig godt kan lide, hvis jeg laver det sådan like halv vlog, halv ugentider, hvilket jeg faktisk har prøvet før. Jeg har bare aldrig rigtig fået det til at fungere, fordi jeg altid har prøvet at forstå perioder sådan med lige pludselig bare like en 7-dages vlog og halv ugentider, og det blev simpelthen for lang tid, fordi der var på et eller andet tidspunkt, hvor at iMovie det ikke gad at arbejde sammen med mig, så jeg kunne kun have uploadet 15 minutters videoer. Jeg er rigtig glad for, at det ikke har det limit mere, fordi ellers vil jeg ikke have mulighed for at uploade de videoer, jeg gør nu med sådan noget som f.eks. Game of Thrones, som er like 20 minutters videoer. Jeg ved ikke, om det der med 5 minutter bare havde noget med, hvor meget den kunne holde og sådan noget, men i forhold til gigabyte og sådan noget, men ja. Nu kan den i hvert fald sagtens tage halvtimes videoer, hvilket I kunne se med min natten video, jeg lavede ud i sidste uge. Så ja, yeah. Det var sådan set det. Jeg ved ikke, om der kommer lige et ekstra klip her i aften, hvor jeg så runder videoen af, men ja, yeah. Vi ses til den tid. Ja, folkens, klokken er næsten nu 21, og den her video er ved at slut. Så jeg skal bare lige runde videoen af med at sige tusind tak, fordi så meget i næste uge kommer der højst sandsynligt en PCM-video ud, fordi jeg skal have genoptaget det, der skete i går. Og så kommer der højst sandsynligt også en FIFA eller Madden-video ud næste uge. Det er, hvad jeg vil love. Jeg tør ikke love mere, for jeg har det med nogle gange at bryde, hvad jeg lover, og det gider jeg ikke mere af. Så jeg vil ikke love for meget mere. Fordi det ser ud til, at jeg ikke kan holde det. Se, endnu en ting, jeg har lært. Så lad os håbe, uanset hvad, nu nærmer vi jo også snart jul og nytår, at det næste år på den her kanal kommer til at blive uden alt for mange løfter, jeg ikke kan holde. Men problemet bare, det sagde jeg også sidste år. Men uanset hvad, tusind tak fordi så meget. Hvis I kunne lide videoen, giv et like på den. Hvis I kan lide det, jeg laver på kanalen, så husk at subscribe til kanalen. Og jeg vil bare sige, håber vi ses snart igen.